Min første nytårsaften i Danmark. Er det din første nytårsaften i Danmark? Jeg husker stadig meget tydeligt min egen første gang her. Jeg var usikker og ofte overvældet. Mange ting var nye for mig. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle opføre mig rigtigt. I mit hjemland er nytårsaften helt anderledes. I Danmark føles denne dag mere rolig. Nogle gange virker alt endda strengt. I dag taler jeg med jer om det. Jeg vil hjælpe jer, så I føler jer trygge. I skal ikke lave de samme fejl som mig. Undervejs forklarer jeg jer vigtige og svære ord. Forklaringerne er enkle og lette at forstå. Så lærer I, hvordan danskerne fejrer nytår, og I lærer samtidig nye danske ord. Ankomst og det første kulturschok. Den 31. december begynder i Danmark meget stille. Jeg vågner og hører næsten ingenting. Ingen musik, ingen høje stemmer. Gaderne er tomme. Mange butikker er lukkede. Jeg kigger ud af vinduet og tror kort, at det er en normal dag. Men det er nytårsaften. Det er min første nytårsaften i Danmark. I mit hjemland er denne dag helt anderledes. Der starter festen allerede om morgenen. Folk er ude. Musik spiller overalt. I Danmark ser man intet af det. Denne her ro gør mig nervøs. Jeg spørger mig selv, om jeg går glip af noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg bliver hjemme. Jeg tænker meget. Nu kommer et vigtigt ord. Ordet er årsskiftet. Årsskiftet er det øjeblik, hvor et år slutter, og et nyt år begynder. For mange mennesker i Danmark er dette årsskifte ikke en heldagsfest. Det er et særligt øjeblik. Men det kommer senere. Om formiddagen forbliver mange mennesker rolige. De hviler sig. De forbereder sig mentalt til aftenen. Ved middagstid går jeg kort udenfor. Jeg ser andre mennesker. De virker afslappede. Ingen ser ud til at have travlt. Det overrasker mig. Jeg er usikker. Jeg spørger mig selv, om jeg skal møde venner, eller om det er uhøfligt. Mange spørgsmål opstår i mit hoved. Om eftermiddagen forbliver stemningen rolig. Men jeg mærker, at noget ændrer sig. Der ligger spænding i luften. Folk er hjemme. De venter. Først senere forstår jeg det. I Danmark koncentrerer meget sig om aftenen, især om natten. Når det bliver mørkt, ændrer alt sig. Gaderne fyldes langsomt. Folk kommer sammen. Stemmer bliver højere. Musik kan høres. Dagens ro forsvinder. Nu begynder det, som mange venter på. Festen starter sent. Det er typisk. For mig er det nyt. I andre lande begynder alt tidligere. Her begynder alt på én gang. Kort før midnat bliver det meget intenst. Det larmer overalt. Himlen bliver lys. Folk griner. De krammer hinanden. De råber noget til hinanden. Årsskiftet er her nu. Dette øjeblik er stærkt. Det er højt. Det er følelsesladet. Derefter fortsætter det. Mange mennesker fester længe endnu. Nogen til morgenen. Det vidste jeg ikke første gang. Jeg var træt. Jeg var overrasket. Jeg var ikke forberedt. I dag ved jeg det bedre. Nytårsaften i Danmark har 2 sider. En stille dag. Og en meget larmende nat. Når man ved det, så føler man sig tryggere. Man forstår folk bedre. Man ved, hvad der venter. Så bliver årsskiftet ikke stressende, men spændende. Og særligt forberedelse og forkerte forventninger. Om aftenen på min første nytårsaften i Danmark mærker jeg, at jeg er dårligt forberedt. Dagen var stille. Alt for stille. Jeg troede, jeg ikke behøvede noget særligt. Jeg har intet præcist program. Jeg har ingen klare planer. I mit hjemland beslutter man ofte spontant. Man møder folk på gaden. Man går bare med. I Danmark fungerer det ikke altid. Mange mennesker har planlagt flere dage før. De ved præcis, hvor de skal tilbringe aftenen. Det vidste jeg ikke dengang. Nu kommer et vigtigt ord. Ordet er forberedelse.
Forberedelse betyder, at man tænker og organiserer, før noget begynder. Denne forberedelse er meget vigtig i Danmark, specielt til nytår. Mange køber ind på forhånd. De tænker på mad. De tænker på drikke. De overvejer, hvem de vil fejre med. De aftaler tidligt. Jeg undervurderede det. Tidligt på aftenen sidder jeg hjemme. Jeg kigger på min telefon. Jeg venter på beskeder. Der kommer intet. Pludselig føler jeg mig alene. Det var ikke en rar følelse. Jeg tænker, at jeg har gjort noget forkert. I virkeligheden var jeg bare ikke forberedt. Mange danskere fejrer ikke spontant. De inviterer. Eller de bliver inviteret. Uden invitation bliver man ofte hjemme. Det er ikke ment uhøfligt. Sådan er det bare. Det vidste jeg ikke dengang. Jeg går alligevel udenfor. Jeg tænker, jeg finder nok selskab et sted. Gaderne er fulde af mennesker. Men alle ser ud til at have ét mål. Grupper går sammen. Venner griner. Ingen venter. Jeg mærker, at forberedelse giver tryghed her. Den, som er forberedt, føler sig mere afslappet. Den, som er forberedt, ved, hvor han hører til. Det følte jeg ikke. Jeg var usikker. Jeg vidste ikke, om jeg ville forstyrre. I mit hjemland er det anderledes. Der er nytår mere åbent. Man falder let i snak. I Danmark behøver man ofte en fast ramme. Det er ikke kulde. Det er struktur. Mange udlændinge forstår det først senere. Forberedelse betyder her også at indstille sig mentalt. Mange ønsker ingen stress. De vil have en klar plan. Først mødes, så fejrer. Så midnat, så fester videre. Denne orden giver ro. Jeg mærkede ikke denne ro. Jeg var nervøs. I dag gør jeg det anderledes. I dag planlægger jeg nytår. Jeg spørger tidligt. Jeg siger ja eller nej. Jeg køber ind i god tid. Jeg ved, hvor jeg vil være. Det tager jeg presset. Det føles godt. Forberedelse er ikke tvang. Forberedelse er en hjælp. Når du ved det, undgår du frustration. Du føler dig ikke udenfor. Du forstår, hvorfor folk ikke skriver spontant. Du ved, det ikke er personligt. Nytår i Danmark fungerer bedre med forberedelse. Når du accepterer det, så bliver aftenen mere afslappet. Og du kan nyde natten. Fyrværkeri og ansvar. Når det bliver senere på aftenen, mærker jeg, at stemningen ændrer sig meget. Gaderne er nu fulde. Overalt er der mennesker. Nogle griner højt, andre bærer poser. Jeg hører allerede de første brag. Det lugter af røg. For mig er det nyt. I mit hjemland er der ofte et stort fyrværkeri fra kommunen. I Danmark står mange mennesker selv for det. Nu kommer et vigtigt ord. Ordet er ansvaret. Ansvar betyder, at man tænker på sin egen adfærd og på andres sikkerhed. Dette ansvar spiller en stor rolle nytårsaften. Mange mennesker har fyrværkeri med. De ved ikke, hvad de gør. Eller de tror det i hvert fald. Jeg står i kanten af vejen. Jeg jagttager alt. Nogle tænder raketter meget forsigtigt. Andre virker utålmodige. Jeg ser, at der findes klare regler. Men ikke alle følger dem. Det gør mig bange. Jeg er usikker. Jeg ved ikke ellers, hvor jeg skal stå. Jeg spørger mig selv, om det er farligt. Mange udlændinge føler sig utilpasse på dette tidspunkt. Man er ikke vant til larmen. Man kender ikke rutinen. I Danmark forventer man, at alle tager ansvar. Man passer på sig selv. Og på andre. Ingen forklarer det højt. Det forventes bare. Jeg lærer det på den hårde måde. En raket flyver meget tæt forbi mig. Jeg forskrækkes. Mit hjerte banker hurtigt. Jeg går videre. Jeg søger et sikkert sted. I dag ved jeg, at det er normalt. Man må selv vælge, hvor man står. Man må selv holde afstand. Ansvar betyder her også at kende grænser. Ikke at gøre alt. Ikke at stå alle steder. Mange danskere er meget frie denne aften. Men de passer alligevel på visse ting. De ved, hvornår de skal være opmærksomme. For mig var det uvant. I andre lande sørger kommunen ofte for det hele.
Her er alle en del af begivenheden. Alle bærer ansvar. Det kan føles kaotisk, men det hører til kulturen. Efter midnat bliver det endnu højere. Himlen er fuld af lys. Gaderne er fulde af mennesker. Alligevel findes der en slags orden. Man ser efter hinanden. Man hjælper sig, hvis noget sker. Jeg ser mennesker, der advarer andre. Jeg ser, hvordan en trækker en ven tilbage. Disse små øjeblikke viser mig noget vigtigt. Frihed og ansvar hænger her sammen. I dag ved jeg sådan, hvordan jeg skal opføre mig. Jeg forbliver opmærksom. Jeg forbliver rolig. Jeg holder afstand. Jeg nyder fyrværkeriet. Men jeg mister ikke mig selv i det. Hvis du forstår det, så føler du dig tryggere. Du ved, at du ikke behøver at gøre alt. Du må gerne iagttage. Du må gerne beskytte dig selv. Ansvar betyder ikke frygt. Ansvar betyder bevidsthed. Og det gør nytårsaften i Danmark mere intens, men også mere kontrollerbar. Midnat og det vigtigste øjeblik. Lige før 12 ændrer stemningen sig igen. Folk ser oftere på deres mobil. Nogle tæller minutterne, andre står stille. Jeg mærker, at noget vigtigt sker nu. Alle venter på det samme øjeblik. I Danmark har midnat på nytårsaften en særlig betydning. Det er ikke bare klokken 12. Det er overgangen til et nyt år. Lydene bliver højere. Spændingen stiger. Jeg står sammen med andre mennesker. Nogle kender jeg godt. Andre næsten ikke. Alligevel føler vi os forbundet. Nu kommer et vigtigt ord. Ordet er at skåle. At skåle betyder, at folk støder deres glas sammen, ser på hinanden og ønsker godt nytår. Lige præcis det sker ved midnat. Klokken slår 12. Alt eksploderer på én gang. Fyrværkeri, larm, lys, stemmer. Folk råber, folk griner, folk krammer hinanden. Jeg holder et glas i hånden. Jeg skåler. Også med folk, jeg knap kender. Det er normalt. I det øjeblik er alle lige. Det kan jeg lide. I mit hjemland er midnat også vigtig. Men derfor bliver det ofte mere følelsesladet. I Danmark virker alt kort, men intenst. Øjeblikket er stærkt, men det varer til ikke længe. Efter skålen går mange samtaler hurtigt videre. Nogle går udenfor, andre bliver inde. Jeg blev overrasket. Jeg troede, øjeblikket varede længere. Men i Danmark er det klart og direkte. Et kort højdepunkt. Derefter går livet videre. Mange drikker videre. De griner. De taler. Men uden stort drama. For mig var det uvant. Jeg havde ventet mere patos. Flere store ord. I stedet hører jeg enkle sætninger. Godt nytår. Alt det bedste. Sundhed. Det er nok. I dag forstår jeg det bedre. Øjeblikket tæller. Ikke ordene. Skålen forbinder. Også uden lange taler. Jeg iagttager folk. Mange virker tilfredse. De behøver ingen stor optræden. Årsskiftet er sket. Det er nok. Derefter fortsætter natten. Nogle danser. Nogle sidder sammen. Andre går stadig en tur. Gaderne er fulde. Overalt fejres der videre. Til sent ud på natten. Men det vigtigste øjeblik er forbi. Jeg husker, at jeg dengang havde meget energi. Jeg vil have mere. Mere følelse. Mere betydning. I dag ser jeg det anderledes. Betydningen ligger i det fælles øjeblik. I skålen. I det korte øjenkontakt. I følelsen af ikke at være alene. Hvis du ved det, forstår du nytår i Danmark bedre. Du forventer ingen lang top. Du nyder det ene øjeblik. Og så giver du slip. Det gør aftenen mere afslappet. Du er en del af den. Uden pres. Uden store forventninger. Så bliver midnat til det, den er her. Kort. Stærk. Og forenende. Nytårsforsætter og ærlige samtaler. Efter midnat bliver stemningen roligere, men ikke med det samme. Mange mennesker bliver sammen. De sætter sig ned. De taler. Musikken spiller lavere. Nu begynder ofte andre samtaler. Samtaler, som er mere alvorlige. Jeg sidder ved et bord med venner.
Glasene er halvt fyldte. Natten er lang. Nogen taler om det nye år. Om ønsker. Om planer. Nu kommer et vigtigt ord. Ordet er forsættet. Et forsæt er en plan eller et mål, man tager for det nye år. Mange mennesker i Danmark taler nytårsaften om deres forsætter, men de laver ikke stort teater ud af det. Ingen råber deres mål højt. Samtalerne er rolige, ærlige. Nogle siger, at de vil dyrke mere sport. Andre vil arbejde mindre. Nogle vil have mere tid til sig selv. Jeg lytter nøje. I mit hjemland er sådanne samtaler ofte meget følelsesladet. Man lover meget. Man taler stort. I Danmark er det anderledes. Folk er mere forsigtige. De siger kun det, de virkelig vil prøve. Det overrasker mig. Jeg synes, det er sympatisk. Det føles realistisk. Folk ved, at forsætter er svære. De ved, at ikke alt lykkes. Derfor forbliver de rolige. Ingen vurderer den anden. Ingen griner. Det kan jeg lide. Jeg mærker, at nytår her ikke kun er fest. Det er også et øjeblik til eftertanke. Mange mennesker ser tilbage. De taler om det forgangne år. Om problemer. Om succeser. Disse samtaler kommer sent om natten, ikke i starten. Først når larmen falder. Jeg husker, at jeg dengang var meget træt, men jeg ville lytte. Jeg ville forstå. I dag ved jeg, at disse samtaler er vigtige. De hører til nytårsaftenen, ikke for alle. Men for mange. Forsættet er ikke et løfte til andre. Det er noget personligt. Noget stille. Nogle beholder det for sig selv. Andre deler det med én person, ikke mere. I Danmark tæller det ikke, hvor stort et forsæt lyder. Det tæller, om det er ærligt. Jeg synes, det er meget dansk. Jordnært. Realistisk. I andre lande taler man ofte større, her taler man mindre, men måske mere holdbart. Som udlænding må man lære det. Man behøver ikke følge med. Man skal intet bevise. Det er nok at lytte. Det er nok at være ærlig. Hvis du bliver spurgt, så kan du sige noget. Eller lade være. Begge dele er okay. I dag har jeg selv forsætter. Men jeg taler ikke meget om dem. Jeg tænker hellere stille over dem. Det har jeg lært i Danmark. Nytår er ikke kun larm. Det er også stilhed. Det er ikke kun fest. Det er også refleksion. Forsættet er en del af det. Hvis du forstår det, så føler du dig bedre tilpas. Du presser ikke dig selv. Du ved, at ærlighed er vigtigere end store ord. Så tilpasser du dig. Og sådan bliver nytår i Danmark ikke kun larmende, men også personligt. Den 1. januar, og det der bliver. Næste morgen vågner jeg langsomt. Det er den 1. januar. Udenfor er det stille. Meget roligere end i nat. Gaderne er tomme. Overalt ligger rester af fyrværkeri. Jeg åbner vinduet. Luften er kold. Mit hoved er tungt. Men jeg føler mig rolig. Nu kommer et vigtigt ord. Ordet er vanen. En vane er noget, man gør jævnligt, fordi man er vant til det. På nytårsdag mærker jeg, hvor vigtige vaner er i Danmark. Mange mennesker sover længe. De står sent op. De drikker kaffe. De spiser morgenmad langsomt. Ingen har stress. Ingen har aftaler. Denne dag er til herhvile. Det var nyt for mig. I mit hjemland går livet hurtigere videre. Her føles alt bevidst langsommere. Jeg går en tur. Jeg ser andre mennesker. De går roligt. De taler lavt. Nogle nikker til hinanden. Ikke mere. Det er nok. Jeg mærker, at den 1. januar ikke er en festdag. Den er en overgang. En dag mellem det gamle og det nye år. Mange danskere bruger denne dag til at samle sig. De rydder op. De skaber orden i deres hjem. Orden er del af mange vaner. Også i hovedet. Jeg husker min første nytårsaften her. Jeg var træt. Jeg var fuld af indtryk. Men jeg var også tilfreds. Jeg havde lært meget. Ikke kun om nytår, men om mennesker. Om rytme. Om ro og larm. Vanerne hjælper med det. De giver struktur. De giver tryghed. Den 1. januar føles ikke tom.
Den føles klar. Jeg ser familier. Jeg ser par. Jeg ser mennesker alene. Alle virker i ro med sig selv. Ingen ser ud til at gå glip af noget. Det synes jeg er smukt. I andre lande er man ofte bange for tomhed. Her accepteres den. Vanen med at tage sig tid er stærk. Som udlænding tager det tid at forstå det. I begyndelsen tror man, det er kedeligt. Senere ser man, det er bevidst. Jeg lærer at respektere denne dag. Jeg planlægger intet stort. Jeg forventer intet. Jeg lader dagen komme. I dag er det normalt for mig. Det er blevet en del af min årsstart. Vanen hjælper mig med det. Den minder mig om, at ikke alle dage skal være spændende. At et nyt år ikke behøver at starte højt. Det må starte stille. Det passer godt til Danmark. Hvis du fejrer nytår her, så tænk også på næste dag. Fyld den ikke helt. Giv plads. Gå langsomt. Lyt. Iagttag. Så forstår du mere. Ikke kun kulturen, men også dig selv. Nytår i Danmark slutter ikke ved midnat. Det slutter næste morgen med ro, med klarhed og med vaner, der forbliver. God fornøjelse næste år.